Velkommen til ugens Kryptosnak. En podcast, hvor vi hver uge drøfter de efter vores mening vigtigste emner i kryptoverdenen den seneste uge. Inden vi starter, så skal vi sige, at der er ingen finansiel rådgivning i noget af det, vi siger. Krypto er et risikofyldt investeringsaktiv, og man skal være minimum 18 år for at investere. Og til sidst, når vi udtaler os, er det blot personlige reaktioner og tanker på nyhederne, og ikke udtryk for noget andet. I dag har vi igen spændende emner på programmet, som vi dykker ned i de næste 35-45 minutter. Vi starter på vanlig vis med at se på prisudviklingen på krypto den seneste uge. Links til emner i denne episode finder du som altid i noterne til podcasten. Velkommen til ugens Kryptosnak. En snak, hvor vi hver uge drøfter de efter vores mening vigtigste emner i kryptoverdenen i den seneste uge. Vi er nu tilbage fra sommerferie, og vi håber, at I har nydt de 2 sommerspecials om NFT'er, som er kommet ud her i de seneste par uger. Inden vi starter, så skal vi sige, at der er ikke noget finansiel rådgivning, der bliver givet i denne her episode, eller i nogle episoder i øvrigt i vores podcast. Krypto er et risikofyldt investeringsaktiv, og man skal være minimum 18 år for at investere. Og til sidst, så det vi udtaler os om, er kun personlige holdninger, og ikke udtryk for andet end vores egne tanker og idéer. I dag har vi igen spændende emner på programmet, som vi dykker ned i de næste cirka 35-40 minutter. Jeg ved ikke med jer, men der er en del. Der er noget, der har fyldt rigtig meget i feeds her de seneste par uger. Det er prisforudsigelser og gætterier. Der er gået en lille smule af gurketid i det, men vi har alligevel valgt nogle historier, som vi synes, der har været kød på de seneste par dage. Emnerne i den her uge, som vi skal kigge på, er den første privacy coins og deres rolle i de seneste sager med kryptobørser som Binance og Crypto.com. Så skal vi kigge på, at der er fuld gang i innovationen inden for NFT-platformen. Vi skal snakke lidt om en ny en af slagsen, og hvorfor at den spås en lovende fremtid. Så vender vi den såkaldte WorldCoin og hvad den handler om. Og til sidst så ser vi lidt på de seneste rygter om kryptobørsen FTX's genopståen. Det var et svært sætning. Så vi har også valgt en ny ting her efter sommerferien, og det er, at vi starter alle vores episoder med at se lidt på prisudviklingen i top 10. Bare lige for at kunne følge lidt med i, hvordan det står til på den front. Alle linksene til episoderne finder du i noterne til podcasten. Men inden vi kaster os over emnerne, så skal vi have en introduktion til ugens panel. Jesper, vil du starte med at fortælle, hvad du laver i kryptoverdenen? Ja, altså jeg interesserer mig en del for krypto, og det har resulteret i, at jeg har lavet en YouTube-kanal, hvor jeg har snakket en masse om krypto på dansk, fordi jeg synes, der manglede danske stemmer om krypto, og den hedder Dansk Kryptonyt på YouTube. Ja, og så har vi også, for dem som kan se optagelserne, så har vi også krypto på Insta med. Vil du ikke fortælle lidt omkring, hvad du laver her? Og for dem som kigger, så er det et sløret billede, kan man vist mildt godt sige. Og for jer som lytter med, så gør det jo ingen forskel, fordi at I kan alligevel ikke se det. Men krypto på Insta, fortæl lidt omkring dig. Jo, det kan jeg godt. Jeg driver Instagram-profilen kryptovaluta.dk, og ja, grunden til at skjule kamera, det er skjult kamera, det er ikke rigtigt, man kan kalde det, men sløret kamera, er fordi jeg ikke sådan rigtig står offentligt frem med, hvem jeg er endnu, i parentes. Ja, så det er primært det, jeg gør, og så har jeg også uploadet lidt på TikTok og YouTube Shorts, men primært driver jeg Instagram, sammenlignet med Jesper, som så primært er på YouTube. Super godt. Og det fede er jo her, at man ikke behøver at have ansigt på for at have nogle gode meninger og for at vide en hel masse om området. Jeg mener faktisk også, at vi har en anden dansk podcast, ikke, der hedder En Ny Aftale, som jeg husker det i hvert fald også er mere eller mindre sådan anonyme afsendere. Og det gør jo ikke den podcast mindre god overhovedet. Så mit navn er Karina, og jeg er landeschef i Danmark for kryptobørsen Fieri.com. Jamen med det på plads, så skal vi vel egentlig bare kaste os over dagens emner. Den første, som vi skal kigge på, det er jo ugens kryptokurser. Så Jesper, vi skal kigge lidt på din skærm.
Ja, nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde den der. Og så skulle I meget gerne kunne se CoinMarketCaps oversigt over de 10 førende kryptovalutaer. Og grunden til, at jeg lige synes, at vi skal kigge på det her, det er jo, at tingene flytter sig. Og noget af det, jeg har bemærket på de sidste par måneder, det er, at sådan en som 9. pladsen er Solana. Og det er jo ellers en blockchain, som flere ville have dømt helt ude. De er simpelthen kommet igen, og der er ret stor spekulation omkring det, om det har noget at gøre med det emne, vi skal snakke om senere med FTX, der er på vej tilbage på børsen, fordi der havde FTX en stor andel af Solanas udvikling. Så sådan ser top 10 ud, og det er jo Bitcoin stadigvæk, der har den største, likviditet af de her forskellige coins, og så er der nummer 5, XRP, som også er hoppet godt op igen, og den synes jeg også godt, man lige kan bemærke. Har I nogen kommentarer til det, eller skal vi hoppe ud af oversigten igen? Ja, jeg synes stadig, det er vildt, at Dogecoin er top 7, men det er så kun det, jeg vil kommentere. Ja. Jeg synes i hvert fald, at vi må blive ekstra overrasket, når Peppe ligger deroppe. Ikke? Ja, toppen, den ligger rimelig fast, men de der 5 til 10, de cykler altså en lille smule rundt. Ja, jeg synes i hvert fald, det er, og det bliver uge for uge sjovt at følge med i, sådan, hvad der sker af udvikling i top 10 her. Mit internet, kan jeg se, er en lille smule udfordret her til morgen. Så hvis jeg lige pludselig forsvinder lidt, så bare bliver jeg lige hoppe over på et andet netværk. Men lad os se, om det ikke er, når jeg åbner døren ud til det store område, så må vi se, om den ikke fanger lidt bedre. Men lad os med en kig på top 10 kigge videre til dagens første emne, som er den historie omkring privacy coins. Og den her historie, som I ser, dem som kigger med, er billedet fra BitDegree, og det er egentlig en af historierne, der har floreret sådan i den seneste uge, omkring det her med børser, som opnår licenser rundt omkring i verden. Og grunden til, at vi har hægtet denne historie sammen med privacy coins, er, at der er nogle af de her licenser, eller registreringer kan man sige, for eksempel Binance, som har forsøgt at få det i Holland, som simpelthen ikke får deres registrering, fordi at de har privacy coins på deres børser. Det er i hvert fald efter sigende en af grundene til det. Og før vi kaster os over i, hvorfor at det kan være en udfordring at få lov til at handle krypto, hvis man har privacy coins, så skal vi måske lige ridse op, hvad en privacy coin er, og hvorfor den adskiller sig fra andre slags krypto. Fordi en af myterne i krypto er jo, at der er anonymitet. Og vi, som bruger rigtig meget tid på at forklare folk, at rigtig mange kryptotransaktioner, for de fleste krypto, er transparente, og derfor er det svært at være anonym i det her space. Men det er jo ikke en myte i privacy coins. Jesper, vil du knytte et par ord til privacy coins, og hvorfor det er, vi taler om dem her? Ja, altså det er jo med Bitcoin, at det er jo en anonym valuta. Man kan jo ikke se, hvem der overfører hvorfra og hvor til, men efterhånden som man bliver KYC'd alle steder, altså know your customer på de forskellige børser, jamen så vil der også være en tilknytning mellem en wallet, hvis man har brugt den i forskellige sammenhænge, til at man kunne ligesom sige, jamen vi kan godt spore de her mennesker, der har det her krypto, og det er jo et eller andet sted, fair nok, det er jo en åben ledger, vi kan se alle transaktionerne på blockchainen, og det var der jo så nogen, der synes, jamen det kan være ret uheldigt, og det kan være af mange årsager, man synes, at det er uheldigt, og det er måske mest af sådan noget politiske årsager, hvis der er nogen, der vil gå efter folk, og så kan man jo ramme deres penge på en eller anden facon, og det er måske meget det springer ud af, men der er også, altså myndigheder er jo rigtig kede af, at man ikke kan finde ud af, hvor er det pengene kommer fra, og hvem er det, de tilhører. Men i hvert fald de her privacy coins, de har jo så gjort, at de ligesom mixer transaktioner. Der er flere transaktioner, der bliver mixet i en transaktion, så du heller ikke kan se
hvor er det, det kommer fra, og hvor er det havner henne, og hvor stort er beløbet. Men samtidig så kan blockchainen selv holde styr på, at de midler, der er inde i blockchainen, det er altså dem, der er. Så det er lidt sådan, altså jeg synes, det er en, det er lidt en sjov størrelse, den der privacy coin. Hvad tænker du, Krypto på Insta? Er der grund til at lade være med at give børser deres registreringer, bare fordi at de handler med privacy coins? Du og alle andre kan bare kalde mig Jens. Jeg tror, det er meget nemmere end at sige krypto på Insta eller krypto.dk. Altså, jeg kan egentlig godt se det sådan generelt, fordi så er der i starten, hvis man skal sådan kigge sådan mere ud af, så er der allerede en sådan lidt udfordring med at acceptere Bitcoin som en valuta, som er, hvad skal man sige, mindre privacy fokuseret end de her privacy coins. Så jeg kan godt se sådan fairness i det, men personligt, og jeg tror det er så fordi jeg er så biased, fordi jeg synes at privacy coins er ret smukt i sig selv. Altså det her med at du har mulighed for at agere på den her måde, og blot muligheden generelt, og så kan man selvfølgelig diskutere at det skaber et incitament, eller det gør det muligt for i quotes dårlige aktører at gøre brug af det til dårlige aktiviteter. Men sådan har jeg det også med Bitcoin. Altså det er også muligt med almindelige kontanter, altså almindelige pengekontanter, og det er også muligt med Bitcoin, men det er også muligt med privacy coins. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at blande det lidt for meget sammen, men jeg ser det, for at gøre det kort, som at dem, der virkelig vil gøre brug af, dem, der virkelig vil fuldføre dårlige aktiviteter gennem en vis valuta, vil kunne gøre det med andre valutaer også, altså også almindelige kontanter, men også Bitcoin. Ikke at det retfærdiggør, at man skal gøre sig i dårlige aktiviteter, men at privacy coins også er et betalingsmiddel, som bruges af folk også fordi man kan også, jeg vil også mene, at privacy coins også også har en fordel i forhold til fungibility. Altså Bitcoins er ikke, man kan argumentere for, at Bitcoins er mindre fungible end privacy coins, og man kan også argumentere for, at privacy coins ikke kunne bruges til privacy-fokuseret, altså til det formål, at det skal være privacy-fokuseret, så man kan sige, at der kan være folk, der bruger privacy coins udelukkende på baggrund af deres tokenomics, uden at tage udgangspunkt i, at det er privacy coins, hvis det giver mening. Så det kan være, at jeg vil vælge at bruge Monero, XMR, tror jeg deres token-navn er, eller token-symbol, whatever. Det kan være, at jeg vil vælge at bruge Monero, fordi at der er det her x antal, eller at det er så meget decentraliseret, eller så meget centraliseret, og Ja, jeg synes, det er nogle gode pointer. Der er helt klart nogle forskellige, kan man sige, value propositions i at bruge de forskellige. For dem, som ikke er så meget inde i space, så kan vi sige, at det er jo blandt andet den, du nævner, Monero, og det er Zcash. Så det er nogle af de store her, der bliver omtalt. Og jeg synes, at det er en virkelig god, altså valid pointe, det her med, at vi hører så meget om, det bliver farligt. Nu er der nogen, der kan skjule noget, men vi kommer jo fra et samfund, hvor at kontanter, altså fysiske kontanter, har vi jo aldrig nogensinde som sådan krævet kunne spores 100%. Så vi bliver meget ekstreme, eller den overordnede retorik bliver meget ekstrem, jo mere vi snakker om krypto. Fordi mange af de muligheder, der er jo den verden, vi har levet i altid, indtil at penge blev digitale. Men det tænker jeg også, at det er jo fordi med krypto, der kan tingene vokse eksponentielt på ganske kort tid. Altså det går stærkt, når det går stærkt ind i kryptoverdenen, og fordi det er relativt nemt at komme i nærheden af, og også at lave transaktioner, og altså det kan bare vokse rigtig meget, og det tror jeg, det er den nervøsitet, som man ser rundt omkring, også derfor, at Binance for eksempel ikke får tilladelse til
at komme på en børs eller komme med en børs i Holland. Altså fordi det er jo, hvis du er inde i en privacy coin, på et tidspunkt, der får du brug for, hvis du skal omdanne din privacy coin igen til en anden valuta, jamen så er du nødt til at gå igennem en børs. Medmindre man har et helt lukket økosystem, altså lad os sige, at man kunne handle i Monero frem og tilbage, jamen så kunne man jo blive det her anonyme system, men altså mange har jo brug for at komme ud igen til en anden valuta, eller tilbage til fiat valutaer. Ja. Der er jo også for vi lige får altså sådan fakta helt på plads, og det starter også med at sige, at den her sådan historie sådan, eller billede i hvert fald ikke, måske er helt retvisende i forhold til den historie, som vi fortæller. Men den sag, som grunden til også, at Binance ikke har fået afvist deres registrering, er, og de faktisk også har fået en ret stor bøde, er fordi, at de simpelthen har undladt at lade sig registrere i Holland. Det vil sige, at de mangler denne her anti-hvidvask, altså sådan en registrering, som jo er basen for, at man overhovedet kan handle, uanset om det så er privacy coins eller andre coins. Det har jeg virkelig svært ved at forstå. Det har jeg virkelig svært ved at forstå som så stor en virksomhed. Jeg tror, de er den ledende i forhold til volumen på 24 timers basis, eller de har i hvert fald været det et par gange, hvor jeg har kigget. Og det kan jeg virkelig ikke forstå. Altså, er det noget, altså det må kun være bevidst, at man har lavet være med det. Det kan simpelthen ikke være dogenskab, altså fordi der må være så mange aktører, når de faktisk er jeg er overbevist om, at man er KYC imposed, når det er, man skal oprette sig på Binance. Så når de allerede, når de allerede er med på den front, så kan jeg kun se det som et dogenskabs træk ikke at registrere sig i Holland. Altså det er jo eller media coverage. Altså det kunne også bare være, det var det, der var finten. Altså det kan sagtens være, altså sådan, fordi at man kunne jo så tænke, om det kan være, at Holland er exceptionelt, altså sådan krakilske i forhold til at give registreringer, men det er de ikke. Altså Crypto.com har et tæt samarbejde med deres DNB, altså sådan aktør i Holland, så de er inde og samarbejde med store sådan finansielle spillere i Holland, altså selve, og de giver mange registreringer ud til kryptovirksomheder. Så det kan sagtens være, altså sådan, at det er et media stunt, eller at nogle gange går ting bare hurtigt, når man vokser hurtigt, ikke? Ja, det er selvfølgelig også en fair pointe. I forhold til igen med privacy coinsene og handelsplatformen, hvis man, og det er nok mere henvendt til dig, Karina, men hvis I for eksempel udbyder XMR på Firi, og jeg køber XMR på Firi, altså Monero. Jeg tror, det er XMR, der er token-symbolet, er det ikke det? Jo, det mener jeg også, det er. Bare lige så jeg ikke spreder misinformation. Men i hvert fald Monero-coinen, Monero-token, så vil Firi jo stadig kunne se, at det er Jens eller Cryptovaluta.dk, der har købt XMR. Med mindre jeg så vælger at trække dem ud til min egen Monero wallet, Cake wallet for eksempel, tror jeg, er en Monero supported wallet. Men til min egen wallet, det er jo først der, at jeg er off KYC, ikke også? Så ja, jeg synes det er en værd point at tage med i diskussionen, at selvom handelsplatformene så kommer ind i et land i Holland for eksempel her, så vil de jo stadig, hvis handelsplatformen er med KYC, så vil de stadig kunne se, hvilke kunder, der køber privacy coins, og flytter dem, og flytter dem, men også sælger dem. De kan måske ikke se, hvilken wallet den bliver sendt til, alt efter hvilken privacy coin, fordi det er jo sådan med privacy coins, at hvis, som jeg lige husker det, afsender og modtager er krypteret, er skjult, godsøjne, og der er beløbet også. Men det ved jeg ikke lige, hvordan det er, når det så er fra handelsplatformen, fordi så er der jo noget, man allerede kan se i detaljer. Alt efter hvordan... Jamen, jeg er helt enig. Altså sådan, det virker som et lille smule tyndt argument, at det var det, der skulle gøre, at man ikke blev registreret. Men Jesper, havde du lige en sidste kommentar til det her emne, og ellers så tiden løber? Det er kun lige, at ved at der ikke kommer likviditet, eller ved at der bliver begrænset likviditet til de her privacy coins, så er det også en måde, at de ligesom skrumper. Der er ikke, altså de bliver mindre af den grund, simpelthen fordi,
at det ikke er så likvidt det her. Det er svært at komme ind i likviditet omkring det. Jeps. Det må blive det sidste ord lige i forhold til vores emne omkring privacy coins. Så kaster vi os videre ind i emne nummer 2, som er det her nye AI-projekt Borrow. Og vi har jo talt i de seneste sommerepisoder omkring NFT'er, så hvis man ikke har helt sådan styr på NFT'er og hvad der sker sådan, så kan vi da kun anbefale, at man lige lytter til vores sommerspecials omkring det. Og der har vi jo blandt andet også nævnt de største NFT-platforme herunder OpenSea, men der sker jo også en innovation i det her space, som der gør overalt i kryptospacet. Og det nyeste projekt her er så det her projekt, der hedder Borrow, som har fået en del omtale, Borrow Finance, som er en revolutionær AI-drevet platform, som efter sigende kan udkonkurrere sådan etablerede giganter. Men hvad ligger der egentlig i, altså hvad er det unikke her? Hvad er jeres tanker om det? Jens? Ja, jeg havde også lige unmuted for at starte med. Jeg troede, du skulle til at komme med dit input. Men altså, det unikke er, som jeg forstår det i hvert fald, er, at Web3 virksomheder primært går ud fra, kan sælge deres fremtidige indkommende betalinger for et beløb, altså på den her NFT-platform, så det vil sige, at de har nemmere ved at få adgang til kapital, hvis det er, at de har noget til at være låst, til at kunne komme i fremtiden, altså hvis de har betalinger, der skulle kunne komme om 3 måneder, så vil de kunne sælge en del af den her betaling, eller hele betalingen, og så få et mindre beløb, så de får betalingen hurtigere, eller en del af betalingen hurtigere. Og det er unikt, og det er i hvert fald også sådan, jeg forstår det. Altså jeg tænker, at det er også sådan, jeg læser det. Og så begynder jeg jo at tænke, okay, hvis de skal til at undersøge, altså hvordan man har sine indtægter, eller hvordan der er indtægt fra et eller andet, så skal de jo være rimelig sikre på det. Og det går jo så ud fra, at det er derfor, at de fremhæver, at de begynder at konkurrere med Chainlink, som er sådan en orakel, egentlig ikke en blockchain, men altså en orakel service til blockchains, som kan komme med de data, der er nødvendige for, at vi er sikre på, at der for eksempel sidder en rigtig kunde derude, som har rigtig indtægt. Altså, de må kunne virkelig automatisere mange ting med det der AI-driven, som de skriver på deres website, at de vil være i stand til at gennemskue, at det her, det er rigtigt. Der er penge her, som vi godt kan tage pant i og lave en NFT og sætte den til salg. Altså, det er sådan, jeg opfatter det. Jeg synes, det er rimelig nyskabende i hvert fald, og jeg synes, det er interessant. Men det er også en af de her idéer, der kan falde fra hinanden på 5 minutter. Så jeg synes, det er måske lidt at gabe meget højt, at nu skal man til at konkurrere med Chainlink, som har været på banen i ret mange år og er godt etableret. Men det vil vise sig. Jeg mener at have læst... Sorry, jeg lige op. Nej, bare kom, Jens. Jeg mener at have læst, at de skulle vist også implementere noget KYC, så jeg tror, det er på den måde, de vil... Hvad skal man sige? Ja, jeg tror, det er på den måde, de har lidt af deres backbone i forhold til at, i quotes, sikre, at der vil være mindre scams i forhold til det. Men de tager jo også, altså sådan, når jeg læser lidt inden omkring en af de ting, som er unik ved det, er jo også, at de laver den her sådan risikovurdering, ikke, som skal give investorerne et klart billede af potentielle muligheder og belønninger. Jeg ved ikke, om det larmer lidt i baggrunden her, eller om det er okay. Så det er jo også, synes jeg, altså selvom du har en AI maskine, som kan gå ind og minimere usikkerheder og sådan fremme den her tillid til platformer og de forskellige projekter, det er godt nok lidt af et ansvar at tage på sig, fordi at der går vi vel egentlig, det er jo ikke engang kun finansiel rådgivning, det er jo finansielt nærmest anbefalinger, det er jo at gå ind og så ligesom lægge sit navn til, at det her, det er en bedre investering end en anden investering. Og det kan jo være problematisk i forhold til selv investorerne, hvis de tror på det. Det må man jo vælge selv. Men jeg gad da også godt at se altså de projekter, som får en dårligere rating end de andre. Altså, så vi starter på et unfair grundlag på en eller anden måde, ikke?
Ja, jeg fik lidt tanken, og nu er det måske et åbenlyst svar, eller et dumt spørgsmål, jeg kommer med, men er deres AI-software eller AI-løsning så også open source, så man kan være, så man kan føle sig endnu mere sikker på, om der er noget, om der er noget, eller der kan være noget manipulation i forhold til de her ratings. Fordi ratings, det synes jeg, det skal man altid tage sådan lidt med konstant, altså sådan, jeg har set flere gode rated film på IMDb, som bare er dårlige, altså men det er en smagssag, ikke? Men så det er et lidt dårligt perspektiv at pakke den der, men ja, om der er open source kode her, og hvor meget der er open source også, hvis der er. Altså der er i hvert fald mulighed for at... så bare, koden er offentligt tilgængelig. Jeg giver dig ret i, at der er mulighed for at manipulere rigtig meget, hvis man ikke har den der transparens ind i det, og ved, at okay, det bliver gjort ens for alle, og sådan der, ikke? Altså. Ja, præcis. Og så også for eksempel, altså hvis der skulle være noget, altså det kan man jo så forestille sig også som endnu et grundlag, altså hvis de skulle blive sponsoreret, eller hvis de skulle have reklamer på deres hjemmeside, om der så bliver noget, om der kan være noget bias der, også i forhold til ratingsene. Så ja, open source kunne være spændende at vide lidt mere om, før man reelt begyndte at sådan aktivt at benytte sig af platformen, tænker jeg i hvert fald. Ja. Men den har i hvert fald fået mange investorpenge i ryggen, kan man sige, til at fordi der måske er andre, der også synes, det her det er sgu banebrydende i sig selv, altså at tænke sådan, og at blive sammenlignet med Chainlink er måske lige at strække den lidt, men det siger lidt om potentialet. Hvis der er nogen, der vil læse mere omkring nyheden, så er det Coinpedia News, som vi har taget denne her historie fra. Lad os blive lidt i vores AI-univers og hoppe videre til en anden historie, som også har fået en del omtale på trods af gurketiden, og det er en ny coin, som blev lanceret her 24. juli, som hedder WorldCoin. Og det er jo lidt af et navn at give, kan man sige. Altså der kan det næsten ikke blive større. Det skulle man måske lige være Universal Coin eller noget i den stil. Men den har efter sigende været under udvikling i 3 år. Og grunden til, at den også har fået sådan en del omtale, er jo fordi, at projektet er medstiftet af Sam Altman, der også for dem, som kender OpenAI, ChatGPT, er CEO derfra. Så hvad er op og ned i det her? Det eneste, jeg sådan lige kendte til den, før den sådan reelt sådan launcher, det er noget med, at den har jo, at den definerer sig ved, at det bliver i stigende grad sværere at differentiere imellem os individer. Så hvis man skal lave et sådan digitalt system, identitetssystem, der fungerer, så kan man gøre det ved at scanne folks iris. Og det er jo meget populært i øjeblikket, men hvad skal vi lægge mærke til i denne her? Jesper, vil du starte? Altså, der er i hvert fald det, at nu når jeg følger på Twitter, så er det der, jeg kom i nærheden af den her historie, ikke? Og der eksploderer hele Bitcoin-miljøet i hvert fald, fordi det er jo sådan en dystopi, mange de fremhæver, at du har de her scannings-orbs, som er sådan nogle små kameraer, runde kameraer, som scanner folks iris, og så bliver de så registreret på blockchainen, og så har man ligesom styr på, hvem de er. Det skal så siges, at det bliver ikke kombineret med andre data på det tidspunkt. Altså det er ikke sådan, at nu ved vi, fordi vi har scannet din iris, at du hedder Karina. Altså det skulle udelukkende være, at den her bruger er blevet låst på sin iris, og så bliver den hashet, altså sådan, der er en kryptografisk metode, som gør, at du ikke bare lige kan finde tilbage, altså til hvem det er, men systemet ved, at du findes. Og altså, det er jo et forsøg på at løse, netop som du siger, altså hvem er brugerne på internettet, hvordan ved vi, at det er en reel bruger, eller er det en bot, eller hvad er det? Og det er så WorldCoins bud på det. Og de har jo så lovet gratis coins, hvis du går hen og bliver scannet, og det er der rigtig mange i tredje verdens lande, som har benyttet sig af. Jeg har ikke sådan meget andet at sige, end det Jesper har sagt lige der, men, og dig Karina, men
Det mindte mig bare lige om en saying, jeg har hørt et par gange før, og selv gjort brug af. If it's free, you are the product. Altså hvis det er gratis, så er du produktet. Og jeg er med på, at så bliver den hashet og så videre. Og at man måske ikke kan connect informationen om øjet til Jesper, eller til mig. Men jeg synes, men jeg har det stadig sådan lidt, at man skal måske lige gøre sig lidt ekstra skeptisk, før man altså danner sådan rigtig klare holdninger til det. Altså fordi at det er lidt crazy, og også fordi han er bag, eller han er måske ikke hovedmanden bag, men han er i hvert fald med til at skabe ChatGPT, som er en AI styrket platform, og nu vil han skabe en kryptovaluta, som skal kunne skelne mellem bots som mennesker. Jeg synes det kom lidt ud af ingenting, altså på en eller anden måde, at gå fra ChatGPT, altså at gå fra en chatmodel til altså en chatbot, whatever, til en kryptovaluta. Jeg ved ikke om det er fordi han har skrevet til ChatGPT, altså hvilken hvis jeg skulle skabe en ny kryptovaluta, og den skal dominere hele verden, og mine ressourcer er 10 milliarder dollars, og jeg har Microsoft bag ryggen, fordi at Microsoft har investeret i ChatGPT, eller OpenAI. Så jeg synes det er meget tilfældigt, det kommer ud. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, det er et stort spring, det vil jeg også give dig ret i. Men den skulle efter sigende jo have været i gang i 3 år, men der har måske været noget om det på Twitter tidligere. Jamen, det har der har, altså WorldCoin har været ude uden den her scanning, altså tidligere, og der har også været stor, hvad skal man sige, modstand fra det, altså, og det er muligvis også jo, altså man skal heller ikke være blind for, at det er et forsøg på at lave en coin, der gør nogle af de samme ting som Bitcoin, men som bare ligesom er mere udviklet, altså ved at netop at få altså sikkerhed omkring brugerne. Altså det er måske mere sådan, hvad skal man sige, kommercielt internetvenligt system, men altså som krypto, og hvor du får din individuelle frihed og rådighed over dine egne penge og sådan noget der, altså der kan man jo være helt sikker på, at det er meget mere styret det her. Altså det er en forretning, vi kigger på. Ja. Altså. Så jeg behøver næsten ikke at spørge, om der er nogen af jer, som har lyst til at lægge jeres iris og blive scannet allerede nu. Ikke rigtigt. Det er også trist at få det scannet nu, og så når det er, hvis det er, at det nogensinde bliver noget, og man så går ind, så siger den, nej, din iris er allerede taget. Du kan desværre ikke oprette dig her. Og så bliver man ligesom lukket ud. Nu er jeg er jo landet fra Florida her i går, og folk, som har rejst til USA, ved jo, at der er jo både biometrics, ansigtsgenkendelse og fingeraftryk, og jeg skal give dig for at komme ind og ud af de forskellige steder. Så jeg kan levende forestille mig, at man står der, og så får man bare en besked omkring, at den der iris der, den var altså taget. Så nu kan du ikke rejse ud eller ind i USA, fordi den tilhører til dig. Ja, præcis. Men også hvis man kigger på navnet, og jeg ved godt, nu gør jeg måske lidt i små sko, men altså, det er også lidt sygt at kalde en kryptovaluta WorldCoin, altså verdensvaluta, eller verdensmønt. Ja. Altså, men man kan jo så sige, jeg synes ikke, det er at gå i små sko. Jeg synes, at navne er altid virkelig sjove, hvad folk kalder ting. Ikke kun i kryptoverdenen. Men der var jo for et halvt års tid siden, at der var et virkelig stort spark i sådan religionskrypto. Islamic Coin blandt andet, og andet kom jo på banen der, ikke? Så det er jo en måde at signalere et eller andet specifikt på, eller et tilhørsforhold, som så kan blive omkring en krypto. Og så hvorfor ikke tage hele verden? Jamen helt klart, og det er ikke det sidste, vi kommer til at høre, hverken til WorldCoin eller Sam Altman. Altså med de ting, han har været med til at få frem, altså det er sådan en slags Elon Musk igen, altså der er på vej der, hvis det ikke allerede er oppe i det niveau. Altså selve coinen har jo heller ikke, altså det er jo ikke fordi det er gået nedad som sådan, altså charten
på coin. Nu ved jeg, at det er jo ikke meget, vi har at vurdere på, men hvis man kigger på CoinGecko fra 24. juli til nu, altså, så det er ikke gået nedad, og det betyder ikke, at det vil gå opad fortsat, men altså, det viser jo, kunne man forestille sig, at der er en vis interesse, både i forhold til, at dem, der så får scannet deres øjne og får de her coins, ikke sælger måske lige så meget, som man kunne have forestillet sig, men også at der måske er nogle retail investors, hvis man må kalde dem det, altså bare folk, der ikke har scannet deres iris, scannet deres øjne, som har købt coinen gennem handelsplatformen, at der er en forholdsvis stor mængde af dem, der gør det. Altså, så det, altså, det er ikke, jeg er faktisk lidt, jeg er lidt overrasket over, hvis man kan kalde det succesen. Det ved jeg ikke, det er måske lidt tidligt at sige, men den korte tids succes. Jeg læste argumentet imod det, du lige siger der, det er, at det, der er sluppet fri af WorldCoin, det er en meget, meget lille del. Så man har formået at bevare værdien på den lille del, man har sluppet fri, men der ligger en kæmpe sum, som udviklerne har reserveret til sig selv, ikke? Altså, og det er jo det, der er mange gange, at lige det, man skal holde øje med, ikke? Og hvordan bliver det så frigjort på markedet og så videre, ikke? Okay. Det første røde flag. Ja. Yes. Det er rigtigt, men det havde jeg faktisk ikke sat mig nok ind i. Altså, man kan også hvis der er nogen af jer, der har nogle... Sorry, nej, det var mig, der fortsatte derefter, jeg skulle stoppe, men det var, man kunne se på circulating supply inde på CoinGecko og sikkert CoinMarketCap også, sat op mod total supply, max supply, at det er forholdsvis få, der cirkulerer rundt, i forhold til det, Jesper siger. Men jeg er da blevet lidt nysgerrig, i hvert fald ikke i forhold til at scanne mine egne øjne, men hvis der er nogen, der har ikke børn, det vil være at strække den lidt, men kæledyr måske, en kæledyr, så kunne man måske se, om det kunne udløse et par WorldCoins ved at scanne et iris på et kæledyr, og kan systemet skelne imellem et menneskeøje og et dyreøje? Det er hermed kastet op i luften. Tiden løber, og vi har en sidste historie, vi lige skal nå, inden at vi runder af for i dag, og det er FTX. FTX kryptobørs, der gik konkurs sidste år, og som der jo har været mange overskrifter omkring, dels fordi at man jo er begyndt at så finde ud af, hvad der er foregået bag linjerne, og sådan er det jo altid, når folk begynder at grave, så kommer der fantastiske historier ud af det. Men historien i dag handler mest om, at et rygte, som har floreret lidt i de seneste par uger, nemlig det her med, at dem som nu står for rekonstruktionen, eller hvad kan man sige, oprydningen af konkursbud i FTX, overvejer at relaunche under navnet FTX version 2.0, noget så banebrydende. Tanker, det kan jo lyde fuldstændig absurd, når man tænker på, hvor mange mennesker, der har mistet så mange penge i FTX. Jens, vil du starte, hvad din sådan førstegangsindtryk er af historien? Ja, jeg synes, det er lidt en joke. Jeg har faktisk ikke så meget at sige til det. Jeg synes faktisk, og det er jo meget holdningsbaseret nu, men jeg synes, det er ret uetisk. Jeg forstår ikke engang, hvorfor de vil prøve at sætte foden ind igen. Altså, de skal nok få nogle kunder, kan jeg forestille mig. Det vil faktisk ikke, det vil heller ikke undre mig, hvis det blev en større succes, end jeg ved ikke, man skal sige, end jeg håber. Men jeg er overbevist om, at de nok skal få nogle kunder, og jeg er overbevist om, at det faktisk også godt kunne blive forholdsvis stort. Men jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes, med hele situationen, jeg synes faktisk, det er mere eller mindre uetisk. Jeg har ikke mere at sige, faktisk. Ja, altså jeg tænker også, altså det er jo udelukkende, fordi FTX fik så stort et navn og blev kåret som årets børs i 21, og altså der var ikke mangel på noget der, og det man relancerer den, det må jo være både fordi, at der er en infrastruktur, altså en børs, man kan handle på, og så også et rigtig kendt navn, eller berygtet navn, hvad man skal sige. Og nogle gange er det bare det at være kendt eller berygtet, det er jo nok til, at folk de går ind i det igen. Men der er, nu læste jeg også,
der har været en Bolt token, som er steget helt ekstremt på den sidste uge, og der kan man så åbenbart linke nogle af de wallets transaktioner, som har fået ret mange af de penge ud af det, til tidligere FTX eller Alameda, som var investeringsselskabet sammen med FTX. Og det gør bare, at der sidder jo nogle typer der, som ved rigtig meget om krypto, og kan altså sørge for at få pengene over til sig selv, uden at andre fatter, hvad der foregår. Og derfor er jeg sådan rimelig skeptisk over for hele det der selskab der. Synes man ikke også, altså jeg ved, at de rygter, der er kommet ud nu, at de overvejer at relaunche platformen, men uden FTT, altså deres egen token. Men alligevel laver den en små 20%. Altså sådan, det er jo det, altså sådan, det kan jo være manipuleret. Det er Men med det er jo også bare et fordi tegn jeg på, sidder at og tænker, ja. Altså, det er jo bare et tegn på, at sådan kryptomarkedet generelt er bare umodent. Altså, det er ikke så modent, som det kunne have været, og så til forsvar på en eller anden måde, så synes jeg ikke, Bitcoin er lige så umodent som kryptomarkedet generelt. Men man kan komme med forskellige eksempler på det her, altså blandt andet i forhold til meme coins, men også lidt i forhold til WorldCoin før, altså de prisudsving, der kan være og så videre. Altså jeg synes, det korte svar er bare, at det er måske bare et bevis på, hvor umodent mere eller mindre markedet er, og hvor mange måske nye investorer der også kan være, og folk, der jagter hurtige gevinster og hurtige trades. Altså, jeg ved ikke, om man kan sige day traders, scalp traders mere. Jeg ved ikke, om jeg vil kalde det umodent. Altså sådan, jo, markedet som helhed er der helt sikkert noget af det. Jeg vil mere sige, at der er mange umodne kræfter i den her industri, som kan påvirke kurserne meget, fordi at det er små beløb, vi taler om. Sådan så at nej, vi kan ikke påvirke Bitcoin lige så meget. Det betyder ikke, at der ikke er lige så mange umodne mennesker, som trader Bitcoin. Det betyder bare, at deres magt til at påvirke kurserne er meget mindre, fordi at der er så mange flere inde i det. Jeg er helt enig med det, der er blevet sagt her. Jeg synes etisk er det faktisk uforsvarligt, og jeg synes, det er en skændsel. Jeg er med på, at man så kan tage det, der har været godt, for der var jo en god forretning, hvis man piller alt, eller hvis man piller alt det uetiske og ulovlige fra, der blev foregået på FTX, så havde man jo skabt en platform med en masse kunder, som jo også var glade for at være kunder. Så den del af det burde man kunne sælge fra, og så kompensere det, man så kunne kompensere, og så lade FTX-navnet dø. En stille død. Så jeg tænker også, som du sagde, altså præcis umoden som sådan generelt, og ikke nødvendigvis kun sådan markedsbaseret, altså på specifikke coins. Og jeg synes også, det altså sådan i forhold til FTX-situationen, det er også et virkelig, virkelig altså ubeskriveligt modigt træk at gå ud med præcis samme navn. Altså FTX. Altså jeg kan faktisk ikke rigtig finde hovedet hen i det, hvis jeg skal være sådan helt ærlig, fordi det vil ikke undre mig, at der skulle komme nogle rigtig chokerende nyheder over de næste uger, sådan connected til FTX. Og for eksempel det Jesper sagde med, at der ville være en eller anden forbindelse med en eller anden coin, der var sten meget. Altså jeg blev egentlig ikke sådan mega overrasket. Altså der skulle sikkert komme der vil sikkert komme vildere nyheder, kunne man forestille sig. Måske. Enig. Men hvis man har et kendt navn, og det må man sige FTX har, så altså folk glemmer jo også hurtigt, desværre. Og specielt i jagten på penge og FOMO, der kan det lige pludselig, altså det skulle ikke undre mig, om der lige pludselig er nogen, som også går ud, også store investorer og tænker, nej, men nu ved vi, hvad vi skal kigge efter, så det sker ikke igen. Og så får den et andet liv, hvis man kan sige det sådan. Hvordan er det kun CEO'en, der er blevet skiftet, eller er det hele management og hele holdet, der er blevet udskiftet? Eller er det en stor del af holdet? Det er en stor del af holdet, der blev skiftet. Altså alle dem, som har reelt noget at skulle have sagt. Ikke? Alle dem, som, hvad kan man sige, ikke er i fare for at blive sigtet for svindel, er blevet udskiftet. Og så har man jo indsat et hold af oprydere, kan vi vel godt kalde det, og så rekonstrueringsmennesker. Deres fornemmeste opgave er jo
at sikre, at de investorer, som der er, og får deres penge tilbage, eller så mange penge som muligt. Og det kan man jo så enten gøre ved at rekonstruere og launche den igen, eller ved at sælge den. Sælge det fra, som der kan sælges, og så lukke det. Jeg tænker, det er de muligheder, der bliver overvejet. Det bliver også sjovt at se, hvad Sam han vil lave i fremtiden, hvis han kommer ud, eller når han kommer ud. Det ved jeg ikke. Ja, vi må prøve at se. Så. Vi må prøve at se, han vil jo prøve at se i første omgang, hvad han ender med at få af dom. Det i sig selv skal nok trække en del overskrifter, når man når derhen til. Vi har fået sludret i godt små 45 minutter nu, og tiden går stærkt, når man har det sjovt. Så jeg synes, vi var inde over nogle 4 gode emner i denne her uge, på trods af lidt agurketid. Vi har fået introduceret vores nye top 10 kurser. Vi fik talt om nogle privacy coins, en ny NFT-platform, den nye WorldCoin, og så ikke mindst også her FTX og fremtiden for den. Jeg vil gerne takke af og sige tak til jer to for en god kryptosnak i denne her uge, og så tak til alle dem, som enten lytter eller ser med. Og så ses vi igen i næste uge med forhåbentlig en masse spændende nyheder. Helt sikkert. Tak for nu. Tak for nu. Helt sikkert. Tak. Ha' det godt. Hej. Hej.